Jeg elsker at sejle. Og siden jeg var dreng, har sejlads fyldt rigtig meget. Lige fra de lange sejlture til atmosfæren i de hyggelige havne, hvor løssejlere og fiskere de ligger opankret side om side. Min ven Thomas Willum, han er også bidt af en gal sejler. Derfor har vi to sat os for at pakke vores sejlertøj og indlogere os på en top moderne sejlbåd. Turen den går til Østjylland, hvor vi de næste par dage skal besøge havne og fastlandet og de omkringliggende øer i det østjyske øhav. Vi skal møde mennesker, vi skal udforske kulturelle seværdigheder, vi skal spise god dansk mad, og i det hele taget, der skal vi nyde livet som rigtige løssejlere. I det her program, der går turen til Ebeltoft, Anholt og Grenå. Ohoj og velkommen ombord. Det bliver en pisseflot morgen, tror jeg. Det er tidligt. Jeg har ikke fået øjne endnu. Nej. Men til gengæld, så kan man så sige, at vi vågner op her i... det er en togryde, det her. Togryde, men hold kæft, en flot morgen. Og vi er på vej fra Samsø, Ballenhavn, til Ebeltoft. Og vi regner med, at det er en 4 timers sejlads. Ja, vi håber på, at der kommer lidt vind, ikke? Jo. Vi vil gerne have sat nogle sejl, men lige nu kan vi ikke. Der er simpelthen ikke nogen vind. Fuck the fuck, havde jeg lyst til at sige mange gange på vores sejlads. Du fik sagt det. Ja, jeg fik også sagt det et par gange. Du fik sagt det. Men det var toget. Jamen, det var det. Og derfor skal man bare være så glad for moderne navigation. Fordi ja. Det har jo, kan man sige, gjort, at man ikke sejler med hjertet op i halsen. Og det er stadig morgen, og nu er vi kommet til Ebeltoft. Og nu skal vi en tur op til Christian på Malfabrikken. Og vi er i gang med en helt ny dag i vores eventyr. Fuldstændig. Er du klar til at udforske Ebeltoft? Jeg er så klar. Ebeltoft, here we come. Lad os komme afsted. Jamen ja, velkommen til. Ja. Tak. Havde en god sejltur? Hej. Vi har sejlet så godt, mand. Dejligt. Kom, fandt frem i tog. Hørte du ikke togordene der? Fedt. Ellers skal du høre på det nu. Det er godt at se jer. Det er godt at se dig. Det var ikke sådan, at man stod på skibet og sagde, der ligger Ebeltoften. Nej, hvor er der smukt. Men den kom stille og roligt frem i togen. Jamen togen er symbolsk jo. Er det det, ikke? Det er derude, drømmene ligger. Præcis. Og det er også en drømmeplads, vi er kommet til nu. Det er det. Er det dejligt, men er det er en malfabrik det hele? Jamen det er det. Det har det jo været igennem 160 år har det været en vigtig arbejdsplads, en stor, industrivirksomhed, som producerede malt til ølbrygning. Og vi skal rundt og kun til ølbrygning. Altså er det det man bruger malt til? Primært ja. Men hvad er den så blevet til, den gamle fabrik? Ja, nu skal vi rundt og se på et magisk mix af en hel masse funktioner, båret af ildsjæle og iværksættere. Helt fra det her business over frivillighed og kultur og til offentlig service i biblioteket. Men der er stadigvæk også lige en chance for, at man kan se noget malt og smage en kold øl. Det lover jeg. Det kommer vi til. Det skal vi. Godt. Lad os komme afsted. Det gør vi. Hvor skal vi starte? Vi går den her vej. Fedt. Vi kan gå ind og kigge herinde. I Ebeltoft, når børn de skal låne en bog, så det foregår lidt anderledes, end man plejer. Skal vi prøve at låne en bog? Ja, helt klart. Ja. Men så tager man en kasse her, og ideen er jo så, at ungerne de skal ligesom komme ud på en rejse. Ja. Så vi tager med i SU. Det skal I jo også lidt senere, ikke? Ja, vi skal med. Og så tager man sit lånekort. Jeg har ikke lige lånekort i lommen, men jeg trykker på glemt kort. Sådan, nu er vi i gang. Og så den næste lampe, der blinker, den er herovre.
Ja, vi drejer hårdt styr. Ja. Og det skal være sjovt at være barn her, ikke? Den er inde. Og nu er du ligesom inde i tårnet. Vi kan se her, at lige så stille ryger kassen ned. Herned til, hvor den skal gøres klar til udlån. Her kan du se, kassen den kommer ned. Så er der mus i maskinrummet. Ja, der er jo mange mus på malfabrikken, fordi der er meget byg. Og musene, de er over det hele, også inde i maskinen her, ved at gøre din kasse klar til lån. Og nu kan næste barn jo så begynde at gøre sig klar med sin kasse, mens den her, den ligesom skal, nu skal den hen til os, vi skal have. Hvor blev min kasse af, mor, siger de. Det er den sejeste maskine, jeg nogensinde har set. Og så alt det foregår så hurtigt i dag. Du tager din telefon op, blip, så er man ude i hele verden, men her der skal man gøre noget selv. Og man skal også vente og følge den her proces. Tålmodighed. Ja. Og nu er bogen klar, så skal man trække lån til side. Til side. Yes, og hive sin bog ud. Værsgo. Hvor er det fint. Ja. Sejt. Hvordan afleverer man den tilbage? Nu er vi simpelthen på toppen af fabrikken. Byens bedste udsigt. Den her gamle fabrik, der blev bygget, hvornår? 1861 blev den bygget. Så er vi langt over 140 år tilbage i tiden. Ja, det er vi. Det her i fire generationer igennem 140 år været en malfabrik. Så ligger den bare bragt og lukker og slukker. Og den dag i dag er det faktisk en malfabrik. Det er det. Vi laver stadig malt. Og det er det, jeg synes, der er fantastisk. Udover malten, så laver I hvad? Drømme, håb, fællesskaber, virksomheder, der blomstrer. Vi sørger for på alle faser i livet at få det til at give mening. Det er vores allervigtigste ambition. Du ved slet ikke, hvor heldig du er. Jeg føler mig meget heldig. Ja. Og det er jo et lille bryggeri. Det er det. Så kom indenfor i bryggeriet og malteriet. Ej, hvor er fedt. Det er da stort bryggeri, det her. Ja, det altså, er det. Det er jo et rigtigt bryggeri. Det er et rigtigt bryggeri. Det er ikke bryggeri. Bare noget sådan lidt for turisterne, man lige lader som om, at her var noget engang. Det er et rigtigt bryggeri, det her. Jamen, det er jo sjovt at bryggeri. Hvad kan I nå? Altså, hvor mange liter kan I nå at lave? Vi laver 500 liter af gangen. Ja. Og det gør vi på den malt, vi selv producerer. Og så har vi i alt 12 tanke, hvor vi har alle mulige forskellige øltyper. Hvad hedder den her? Den hedder Helles. Og det er en tysk pilsner-type. Og hvem er Helle? Det er bryggerens kone. Nå, og hvorfor skal det være en tysk, når det er en dansk malt? Jamen, alle brygmestre drømmer om at lave den perfekte pilsner. Og det går vi ikke andre ikke at tænke over. Vi tænker på deres IPA, de her bitre øl. Vi tænker på deres mørke øl, brown ale. Mm. Men alle brygmestre, de drømmer om at lave den perfekte. Det her er fandme en god pilsner. Og det er efter min mening også en rigtig god pilsner. Og det er nemlig lige præcis sådan en, hvor jeg tænker, at den er lidt farlig, fordi det er sådan en, man kan... Altså den ligger bare lige til. Ja. Altså, den kan du drikke meget af. Jo, men så gør du bare sådan her, Thomas, så siger du tak, og så lader den stå, og så går vi. Så kan man nemlig nå at drikke to fadøl. Man får den her størrelse. At nu har vi jo sejlet rundt. Altså, man synes jo bare, at det ligner lidt en mand med en næse, ikke? Altså, Jylland der. Og vi har jo sejlet rundt i snottet. Fuldstændig. For næsen her. Fuldstændig. På alle småøerne. Og nu ligger vi heroppe i Æbeltoft. Og nu, i morgen, der forlader vi så snottet. Ja. Og så bevæger vi os altså helt ud til fluen, eller hvad det er, der kommer sejle der. Ja, det gør vi. Det er bare meget sjovt. Men der er to af hans notklatterne, der er meget tydelige. Mm. Samsøren det lave. Ja. Ja, og så den snuen, der hænger her også, ikke? Jeg håber, I kunne lide snottet. Prøv at høre her. Det har været et eventyr. Tak for en god rundtur. Ja, tak fordi I ville komme. Tak. Stor fornøjelse. Tak fordi du ville vise frem. Ja, det vil jeg gerne. Og tillykke med det. Skål. Hej. Hej med jer. Hej Anne. Og velkommen til. Tusind tak. Står du og venter på os? Ja, det gør jeg da. Ikke tro. Og hvorfor? Det er da, fordi vi skal med på safaritur. Må tak. Vi det? Ja, vi skal ud på den afrikanske savanne, som vi har her i Ree Park. Den afrikanske savanne i Jylland? Ja, den jyske savanne. For vi har ikke billetter, og vi har jo ikke fly, og vi har jo ikke pas, og vi har jo ikke... Ved du hvad? I hopper bare med. Det er jo ikke noget problem. Hvad skal vi se? Tør du love noget? Jeg tør ikke love noget. Vi er garanteret aldrig noget, men det kunne være, at vi er heldige at se en giraf, et næsehorn, nogle antiloper. Se nu der. Og I har godt fast? Ja, vi holder fast. Ja. Vi er klar. Vi er klar.
Jeg kan allerede se det første dyr. Altså, vi spejder og spejder og spejder her, ikke? Ja. Man vil så godt se. Altså, nu har vi det første dyr. Man kan dufte dyrene. Ja, men det kan man. Tænker den, at vi er? Jeg tror, de er fuldstændig vant til de her biler, altså. 100%, men er det et andet dyr, eller er det et fuldstændig ligegyldigt dyr, eller hvad? Det er ikke en fjende. Nej. Hej, Basser. Hej, Odder, Basser. Flot bygning, faktisk. Skal ikke med på en tur? Jo, det skal vi så meget. Er der afgang? Ja, så kører vi simpelthen ud og kigger på vores nordamerikanske prærie. Det kunne ikke være bedre. Det er meget autentisk, det her. Hej. Hej. Er du kontrolløren? Det er jeg. Og engineføreren der? Ja. Skal vi bare gå ind? Ja. Vi ses på prærien. Det bliver godt, det her. Det er da fint, det her. Så er vi sgu nok inde i Ulveland. Hold kæft, hvor er det fedt. Der er både pelikaner og flamingoer. Tak for en god tur. Selv tak. Hvor var det fint at se. Anne, tusind tak for i dag. Selv tak. Det har simpelthen været en kæmpe oplevelse. Ja. Og jeg kommer igen. Det er jeg glad for. Jeg kan godt tænke mig at sove i det, de der sorte, lidt runde. Vores nye hytter. Ja, ude på savannen. Ja. Med udsigt til giraffer og gnuer. Ja, der kunne jeg godt tænke mig at reservere en nat med min familie mod det. Ja, men du ringer bare. Det er ordentligt. Tak. Men jeg håber, I fik set nogle dyr. Og vi fik set det hele, og vi var både på safari med tog og med bil. Ja. Tusind tak. Selv tak. Hej. Hej så. Hallo. Hej. Hej, Michael. Hej. Godt at se dig. Ja, lige måde. Og tak for invitationen til Kampen Høj. Jamen, velkommen. Hvad står du og laver? Jamen, jeg står lige og laver lidt forberedelse på lidt mad, vi skal lave i dag. Menuen, den står på lidt kulmule, vi har her, som vi skal pakke ind i en urtecrust. Og så skal vi lave en risotto lavet af smeltkerner. Hold da. Og så skal det tages smages til med lidt sankede urter. Grilles på bål, eller hvad? Grilles på bål og bages i ovn og så videre. Så vi laver det hele med... Der står sådan en ovn, der er på brænde der, kan jeg se. Ja, lige præcis. Så alt det her med flammer. Men du har tændt op. Vi skal starte med at forberede lidt. Så det her, det er simpelthen et naturligt gummi. Ja, lige præcis. Hej. Hej. Der var du. Jeg får at vide, at vi skal sanke sammen med dig. Det skal I da. Vi har ikke sankekort, så jeg ved ikke, hvad vi skal. Det er helt okay. Men man kan jo sanke overalt, hvis man har øjet for det. Det kan man. I princippet. Ja. Så hvad kan man her? Der kan man komme ud i naturen. Og det kan man lige meget. Ja, det kan man jo alle steder. Det kan man alle steder. Men man kan blive håndholdt. Ja. Så man kan få guide med, og man kan få en iscenesat oplevelse. Som vi er i gang med nu her, yes. Netop med at lave et måltid på bål af naturlige ting i naturlige omgivelser. Lokale råvarer, naturen. Og ting, vi selv har fundet med en kyndig vejledning. Ja.
Men hvad så tager I adgangsbillet for det, og så kan man så selv vælge, hvilken tur så man vil? Så tager vi en skilling på det, og ja. Så enten strikker vi noget sammen direkte bare til jer. Eller også klikker og køber man en billet til og noget så kommer man enkeltvis, familievis, firmavis. Ja, det er derfor, det er ikke bare én sætning. Det er rigtig bredt. Ja. Det er alle målgrupper, og det er rigtig mange aktiviteter. Okay. Alt, hvad der foregår ude. Og rigtig meget teambuilding for virksomheder. Sådan ting, også det. Ja. Nå, det er rart at vide, hvor vi er, ligesom. Ja. Men vi skal finde noget til Kulmule. Kulmule Risotto. Yes. Michael, han har sendt det afsted. Ja. Så, og jeg har noget rigtig godt, vi står og tramper i her. Altså det der med at gå ned i supermarkedet og købe persille, det er så last year. Nu er det ud i græsplænen og finde røllinge. Ja, hvor er det smart. Ej. Jeg tror lige præcis, at min græsplæne den er så utilpas, at der er masser af røllinge. Ja. Uden du har rigtig. Uden jeg egentlig rigtig har tænkt over. Ja, må kigge. Og der er udviklet. Hvor mange gram røllinge? Så nu er det jo bare sådan to stykker fisk, vi skal have gang i. Så sådan 10 blade mere her, så er vi rimelig godt kørende. Så hvad siger vi så? Og jeg viser jer lige nogle lidt store blade her. Fordi her vokser der syre. Og så tænker I måske skovsyre. Ja. Hvor har du lært alt det der? Jeg har købt mig et par hyldemeter bøger, og så er jeg bare sådan et... Fordi du interesserer dig i det? Fordi du er vegetar? Fordi du overhovedet ikke. Er sund? Fordi jeg har sådan en madøre, der kan lide... Altså jeg viser ikke noget, jeg ikke synes, der smager godt. Mm. Fordi man kan spise flere hundrede planter. For at hange ind i sådan en træ, ikke? Hold kæft, hvor er der smæk på. Ja. Yes, det gik jo fint. Meget bedre, end vi har regnet med, må jeg sige. Nå. Ja, ej, det var sgu godt nok. I skal op og have noget mad. Nå, du sprang den gule blomst over der, kan jeg se. Der var ikke flere. Det smager bare godt. Nå, det var dejligt. Så skal der ikke hedde sig. Kom her. Tusind tak. Sådan der. Ja, perfekt. Så blev klokken 8. Det må man sige. Prøv. Nej, hvad smager godt. Nu er jeg kommet til fisken her. Hvad var det nu? Det var en havtag. Hvad var det? Kulmule. Kulmule. Ja. Tusind tak for jeres gæstfrihed. Velbekomme. Og tak fordi vi måtte opleve et sted, hvor vi ikke har været før. Mm. Vi har aldrig været her før. Dejligt. Jeg håber, I har nydt det. Hvert sekund. Mm. Det har været en oplevelse. Og jeg siger, fuldstændig som Claus sagde til mig, nede på buskyttebanen der, fandme bedre, end jeg havde regnet med. Det var godt. Det sagde han! Sådan der. Næste ø, vi skal besøge, det er Anholt. Og vi glæder os. Der er dog lige den have ved det, at den smukke ø midt i Kattegat ligger omkring 30 sømil ud fra Ebeltoft. Det betyder, at Thomas og jeg nu skal gøre klar til natsalas. Og det kræver, at vi lige nærstuderer søkortet en ekstra gang. Vind er der ikke så meget af, så vi må i hvert fald i første omgang cruise stille og roligt afsted med motor i nordøstlig retning. Og søvn? Ja, det bliver der heller ikke meget af i nat. Thank you.
er vi på en hold. Det var en god sejltur. Ja, det var. Men det er altså også blevet, det er frisket lidt op, ikke? Og god vind. Men det er fantastisk. Altså, vi har lyset, og vi har solen. Vi har stadigvæk varmen. Og så har vi en ø, der bare venter på os. Og i hvert fald lige bag dig, der er færgen. Og, ja. og der var jo altid det der med, at når klokken var 3, og den kom i baggrunden, så var der menneskemøller. Ja. Menneskemøller oppe på kajen. Fordi så skulle de så tjekke sildekvoten. Ja, lige præcis. Jeg ved godt, hvad du tænker på. Færgetid. Præcis. Nå, men det var jo også, men det er jo livsnæven. Færgen er jo livsnæven, ligesom på alle de andre øer. Og det er jo der, posten kommer ind. Det er der, vennerne, familien kommer hjem. Far kommer hjem fra arbejde, mor kommer hjem fra arbejde. Du ved, det er jo fandme vigtigt for sådan et ø-samfund her. Ikke? Fuldstændig. Omkring 106 bor der på øen. Jamen, og så tænk, hvor mange der er om sommeren. Der er jo... Jeg ved det ikke. Det kan vi spørge Jamen, de 3 uger, altså, hvor det pulser her, det er jo sindssygt. Og så er der jo et eller andet helt fantastisk ved den her ø, for den ligger jo så langt væk. Altså, ja. Lad du mærke til på vej, altså lige pludselig ryger net, så der er ingen kommunikation. Der er ikke noget land i sigt, der er ingenting. Men den har én ting, som er enestående for alle danske øer. Hvad er det? Den har Nordeuropas eneste ørken, og den skal vi ud i. Let's. Altså det her, det ligner, det kunne ligne hvilket som helst sted i Karibien. Ja. Det er jo et maleri. Sikke en fantastisk strand. Altså det her grillplads, det var der altså ikke, da jeg var her sidst. Det er fandme blevet lækkert, at det er ryddet op, og det er også ordentlige materialer. Der står han. Det er havnefoden. Hej med jer. Hej Claus. Velkommen til. Er det Claus Jensen? Ja, det er så. Jeg tænker, altså, vi kunne godt være i familie, faktisk. Det kunne vi sagtens. Ja. Jeg har også fornemmelse, du ligner mig også lidt. Fordi vi havde begge to Jensen. Ja. Og vi havde begge to lidt grønt. Lidt skæg, ja. Jamen, vi er to flotte fyre, synes jeg. Ja, helt sikkert. Har du det godt? Ja, jeg vil lære. Bestemt. Men Claus, vil du ikke vise os hele havnen? Jo, det vil jeg tro. Skal vi gå en tur? Ja, helt sikkert. At sidst jeg var her, eller i hvert fald for mange år siden jeg var her, der var stranden slet ikke lige så god som den er i dag. Nej, der var det ren stenstrand det hele. Der var masser af småsten her. Det var slet ikke badevenligt på samme måde som den er nu. Men hvad er det der er sket? I blev nødt til at putte det her, altså tænke over hvordan man kunne kystsikre, fordi at landet blev et eller hvad? Jamen vejen blev et jo ikke, og det var ligesom hele hovedåren til op til byen jo ikke. Så du laver ligesom på sigt, hvis der ikke blev gjort noget, så ville du lave et hoved på havnen, ikke? Ja, hvor det ligesom ikke var færre. Ja, lige præcis. Men I går heller ikke ned på sand på Anholt, jo? Nej, det gør man ikke. Der er sand alle steder. Apropos sand, skal vi ikke tage en tur i ørken? Skal vi ikke gøre det? Det er så vildt. Ja, rigtig god idé. At I har en ørken. Ja, men det er det, vi skal ud og opleve. Vi skal ud og kigge. Halløj, Polle. Goddag. Goddag. Hvordan går det? Det går godt. Jeg har jo hørt rygter om, at du har en nøgleløn. Ja, okay. Nej, det er jo ikke den kun mest mig, men... værdifulde nøgle. Jamen, vi har jo sådan en forening med fyrers venner, og der har vi nøgle til fyret, så... Det du snakker om. Ja, det er det da. Det er nøglen til fyret? Nemlig. Skal vi køre derud? Det kan vi. Og du har husket nøglen? Det tror jeg nok. Må vi hoppe i ladet? Hop op. Sej. Lidt. Det her, du. Det er konge. Det er da fantastisk. Lux. Det er da den bedste bus. Det synes jeg er i orden. Jeg troede ikke på dig, at du sagde, at du kendte ham med nøglen. Vi kører. Er det ikke fedt? Jo. Det er da den bedste taxa længe.
Tak for turen, Poul. Velbekomme. Nu er vi her. Ja, det er flot, ikke også? Jamen, så også det er flot vedligeholdt. Jamen, det har lige fået en ordentlig tur. Jeg kan ikke huske tallet, hvor mange millioner var, men det var en del millioner, og det er blevet rigtig smukt. Og det synes vi jo, når man har sådan en smuk fyr, det er jo et, hvad kan vi sige, et sted, som vi sætter pris på herovre på Anholt, og vil gerne have, at andre... Jamen, det er et kendemærke. Det er et kendemærke, ja. Der er jo altså også noget fascinerende med, at der har været et menneske, der har boet her med sin familie 24-7 og haft det her som det var sin... Tre familier har der boet herude. Tre for at passe det her. Og en lærer til at undervise børnene. Det er vildt! 1785. Ja, det er dog noget. Ombygget i 1836 og igen i 1881. Så, fyret har ikke bare været et fyr. Det startede... Ja, englænderne byggede det jo om, så det blev et fort. Så blev det simpelthen fort. De kaldte det Fort York. Fort York. De der mure er... Prøv at se nogle mure. Prøv at tænke på alle sten. De er sejlet herover, og så er de boret ind fra skibene og ind over stranden og herud til... Altså, det er engelske sten? Ja. Og i gamle dage har det været et pendul, der hang herinde, ligesom vi kender fra et Bornholmer-ur, hvor der hænger penduler. Kan I huske det? Ja, ja. Og så hang de jo herinde. Hvad brugte de pendulet til? Til at drive selve værket, til at det kunne køre rundt. Værket? Altså, linsen og lyset kunne flakke? Altså, nogle kædeleder, nogle tandhjul og et pendul, og så kunne det trække spejlet rundt. Det er jo arkitekteri. Jamen, det er meget, meget smukt arkitektonisk. Det er sådan lidt, altså jeg sådan får, altså der er to ting, der ikke får associationer til. Rundetårn, ja. Det er jo klart, ja. Men også kirke. Ja. Og det er meget sådan kirkeligt. Kirkerum, ikke? Ja. Det hele er sådan meget kirkeligt. Talte du tvingende? Nej. Jeg fik det til 126. Ja, det er nok meget rigtigt. Jeg kan ikke lade være. Man fornemmer jo hele øen. Ja. Fra det østligste punkt, hvor vi står nu, og hele vejen over mod vest. Ja, det er det. Nordeuropas største ørken. Ja, det er jo ikke, det hedder vel lavhed, det rigtige ord er jo. Ja, men ørken lyder ikke så. Det lyder meget godt, ikke? Ja, er det så fyrpasserens bolig der? Fyrmesterens embedsboligen. Ja. Prøv lige at se. Derude på snuden, der må man ikke gå ud. Det er fredet. Det er fredet, ja. Og der ligger der rigtig mange fugle og mange sæler. Det er primært skarv. Ja. Og så er der... Så er det spættesæl og nogle enkelte gråsæler. Ej, hvor har det været en smuk og fantastisk oplevelse, det her, Poul. Ja, men det er også en dejlig dag. Tusind tak, fordi du ville tage os med. Septembervejr, jeg selv tak. Og held og lykke med fyrtårnet. Ja, velbekomme. Det skal vi nok få. Det er dejligt at se, når folk er glade og har fået en oplevelse herude og kan se, hvor smukt det er. Jamen, det har vi. Ja. Altså i høj grad. Vi har haft 1000 op her i sommer. Bare turen på stranden, men giver du også en tur tilbage? Ja, så skidt da. Og ved du hvad? Så giver jeg en drink. Det lyder godt. Ja, for jeg har en, vi skal ind og besøge. Ja. Kom. Okay. Så sådan en tur i ørken kan man godt blive lidt tørstig af, ikke? Ja, det har du sagt 2 gange. Jamen, jeg tænkte på en lille tørt gin. Det kunne være sjovt at smage den der Anholt gin. Hej, drenge. For nu er vi her jo. Jeg er bare bange. Halløjsa. Velkommen til. Hej. Tak. Jeg er bare bange for, det ikke er så nemt, som du tror, at bare gå ind og smage gin her. Hvorfor ikke det? Vi er jo først nødt til at plukke nogle bær. Det er det. Der skal bruges enebær for at lave noget gin. Er det opskriften på gin? Ja, praktisk talt. Det er det eneste krav til at kunne lave gin, det er, at hovedbestanddelen, det er enebær. Vi startede med at lave gin i 2017 og troede, vi havde plukket en frygtelig masse bær. Og det havde vi også, men det gjorde faktisk, at det var en ret stor succes dengang, at vi lancerede gin. Så vi løb faktisk tør for gin midt om sommeren i 2017 og kunne ikke lave mere, fordi vi ikke havde plukket flere bær. Så fandt vi på at skulle lave en... Altså, vi skulle have hjælp. Så vi lavede en plukkeuge. Så vi udnævnte efterårsferien til, og vi ændrede den simpelthen fra at være en kartoffelferie til en enebærferie. Og bad folk om at komme og hjælpe med at plukke bær. Altså lidt ligesom man gjorde, og jeg havde selv job der i mit sommerhus, eller min forældres sommerhus, altså hvor man var jordbærplukker. Ja, ja faktisk. Så er man bare enebær. Så hvis jeg kommer herover i efterårsferien med min familie,
Kan vi så komme ud og plukke enebær? Det kan du sagtens. For de plukker I stadigvæk? Ja, ja. Det gør og så kan I synge. Så går vi rundt om en enebærbusk. Det er rigtigt. Enebærbusk. Det er ret vildt. Jeg har lige gjort bilen ren, så jeg kan se I sviner herinde. Det er perfekt. Vi passer godt på. Det er til gengæld ikke så set, så tit man ser sådan en Opel ældre dato med automatgear. Den kan det hele, den her. Så laver vi så hver dag kl. 17 foran brusen, der er der så indvejning, hvor vi vejer bær ind, og så giver vi så en flaske gin til den person, der har plukket flest bær den pågældende dag. Og den flaske, den skal deles. Og sidste år var vi så mange mennesker, vi var nødt til at give en flaske også til den, der plukket færrest bær. Så de her to flasker gin, de bliver så delt foran brusen hver dag kl. 5, og det giver sådan en vis stemning. Vi er jo nærmest kommet op på toppen af Anholt. Ja. Nu er vi oppe på toppen af Nordbjerg. Som må være det en af de højeste punkter på Anholt, eller hvad? Ja, det er faktisk ikke det højeste. Det højeste punkt, det er Sønderbjerg, som ligger et stykke den vej derude. Men herfra er det her jo fuldstændig fantastisk udsigt. Det her, der kan I se, hvor I har været lige før. Ude i ørkenen, som jo også er springfyldt med enebærbuske. Det her, det er simpelthen enebær. Og der er jo det med det, at et enebær er et toårigt bær. Det vil sige, at det første år, hvor at enebæret bliver sat, der er det grønt, eller sådan lyst, ligesom her. Og så på andet år begynder de at blive blå, ligesom I kan se her. Og det er dem, vi er interesseret i. Og så har vi vores svenske bærplukkerbakke her. Måden, man gør det på, det er simpelthen, at man holder den her ind under, og så skraber man de blå af. Når de falder lettere af? De falder heldigvis lettere af end de grønne bær. Jeg kan godt forstå, hvad du mener med nuller. Og hvis de er for små, så falder de igennem? Så falder de igennem der, ja. Og langt de fleste af de brune bær er meget små. Når vi så har gjort det, så kan vi sådan lige ryste den her. Men altså, så er det jo bare at tage hver jeres, og så komme i gang med at nullere de blå bær. Det gør vi. Det er det, vi tror, vi gør. Altså, jeg synes slet ikke, jeg kan se nogen. Der er der masser. Altså, det stikker af helvedes til. Altså, det er sådan noget... Altså, det orker jeg sgu ikke. Hvor mange er du? Jeg har sådan en. Ja. Men der er jo ikke nok til en flaske. Nej, men hvis man, kommer der. Jamen, prøv at høre, hvis man virkelig leder... Og virkelig bruger øjnene. Man skal løfte op i grenene. Ja, og løfte op i grenene. Og virkelig plukker. Så kan man faktisk være heldig at plukke. Prøv lige at kigge. Så plukker man. Det var heldigt. Så plukker man simpelthen. Og vupti. Altså, fordi, jeg mener bare, på en eller anden måde, så er det de flittige, der bliver belønnet. Og den sad inde i busken? Jamen, når man virkelig leder. Altså, der er den, der finder leder, eller... Noget lignende. Den, der finder flasken, vinder. Skal vi gå ned og... Tillykke med flaskerne. Og få en drink med havnen. Du samlede mest. Jamen, jeg takker dig. Det gjorde du. Yderst. Jeg har ikke fortjent. Lad os komme ned med havnen. Lad os gøre det. Jakob, det har været en fornøjelse. Det har det. Og vi er blevet klogere. Både på gin, men også på vegetationen på øen. Det var rigtig godt. Er det ikke det? Jo. Det er vel nu, vi så bare siger tak for besøget. Ja, og vi kommer igen. Det glæder jeg mig. Jeg lover det for. Skål. Ja. Du ved godt, hvad dørken betyder, ikke? Guld. Ja. På en båd. Og du ved godt, hvad der sker, når man drikker sådan en hel en her, ikke? Kommer de dørken.
siger tusind tak til Anholt og sætter nu kursen mod vores sidste destination, nemlig Grenå. Igen skal vi sejle natsalas, og vi starter med at passere Anholt Havmøllepark. Den består af hele 111 kæmpe store vindmøller, placeret midt ude i havet. De leverer nok energi til at forsyne 400.000 husstande om året. Det er imponerende. Efter planen, så skulle vi ankomme til Ebeltoft Havn klokken 9 i morgen tidlig. Så godnat her fra Kommandobroen. Vi ses i morgen. Velkommen til Sydhavnen. Tak. Grenå, Sydhavn. Tak. Hvor hyggeligt. Jeg kan høre, at I er jo kommet det rigtige sted hen, fordi I ved jo alt om det. Nej, det gør vi ikke. Gør I ikke men, det? Men, det lød sådan. Vi blev simpelthen fanget, at, altså, som man nu gør. Ja. Det er jo derfor, det hedder signalflag. Ja. Jamen, jeg signalerer jo, at vi gerne vil have folk ind. Ja. Også, fordi vi er i gang med et projekt, der hedder Liv på Sydhavnen. Okay. Hvor vi gerne vil lave noget mere liv. Det er en gammel kornsilo, som vi vil lave om til, eller i gang med at transformere til et moderne forsamlingshus. Sådan. Og I kan jo se, der sker lidt herinde allerede. Prøv at se, work in progress. Præcis. Der har vi Henrik, som går og maler her. Og hvad så meningen? Altså meningen med kunst, det er jo bare, at du ikke kan lade være. Det er det lange træk, men de her har vi faktisk allerede fundet ud af, at de skal ud af. De skal? Her, de skal udenfor hænge på væggen herude. Fordi det er udendørsmaleri. Det er noget lidt nyt. Sådan. Så det bliver bygget meget sådan på det frivillige? Ja, det gør det. Og det er det, der er tanken at prøve. Du vil prøve tingene af og se, hvad der dur, og hvem har lyst til at være her. Tusind tak for en lille rundtur på Sydhavnen, Tina. Selv tak, og tusind tak, fordi vi kom forbi. Ja, det var så hyggeligt. Det var fandme hyggeligt, og I er jo velkommen igen. Vi skal lige ud og kigge på noget af det. Ja, I skal ud og kigge på noget af det mere herude, ja. Ja. Men tak, og held og lykke. Jo, tak. I lige måde. Hej. Hej, velkommen. Kom ombord. Hej. Hej. Hvor er det et flot skib, det her. Tak. Er det dit? Ja, ja, det tilhører Grenå Motorfabrik. Og I er i gang med at give den en overhaling? En større overhaling, ja. Har du historien? Ja, ja. Den er bygget i 1941 som minestryger 1 ud af 10. Og, er den danske flåde? Ja, den danske flåde, ja. I træ? I egetræ over det hele. Hvorfor? Altså, var det det, man gjorde dengang, eller? Det skal være umagnetisk. Det skal være umagnetisk, fordi vi må ikke kunne tiltrække minerne. Præcis, ja. Nå, så fortæl mig lige, hvad altså minestryger? Den sejler rundt for at fjerne miner. Hvor mange er der tilbage? Ved man det? Jeg ved, at der er mindst 5, måske 7. Der er med sikkerhed 3, der er gået til. For mig er det her en Grenå-motor med en masse træ rundt omkring. Fordi du er motormand? Ja, præcis. Har I lyst til at se en Grenå-motor? Ja, selvfølgelig. Altså, det vil vi da gerne. Det skal vi se. Hvor mange heste har den? 330 hestekræfter. Vi skal se de 330 hestekræfter. Kæft, mand. Jeg synes, det er virkelig et flot skib, det her. Der har vi Grenå-motoren. Der har vi Grenåen. De 330 heste. Ved man, om skibet blev født med en Grenå-motor? Nej, det blev født med en motor fra Møller og Jokumsen, tror jeg. En anden dansk fabrik. Okay, en anden dansk fabrik. Båden har sådan en fantastisk rolig rytme. Den sejler kun 500 omdrejninger maksimalt, så det er en meget, meget rolig lyd, der er i sådan en motor. Ah, var det fantastisk. Halløjsa med jer. Hej. Og velkommen til. Godt at se dig, fisker. Hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Peter. Hej Peter. Må vi komme bord? Ja, værsgo. Hvilken motor er der i det her skib? Der er en Volvo Penta. Ej, det bliver lige glad for at høre. En svensker! Grenå-motor, de er uddøde, desværre. Men hvordan kan du klare dig, at de andre fiskere ikke kan?
Det er, fordi jeg er fornuftig. Jeg bruger ikke den sidste krone, som jeg tjener. Det er godt, og han visste helt lort i skibet. Ja. Og så er du flittig. Hvornår fik... Ja, det synes jeg. Fordi hvornår... det kræver det også. Hvornår fik du dig et skib? Jeg købte den i oktober 16. Det er første gang, jeg var selvstændig. Så der tænkte du bare, fandme nej, nu gør jeg det? Det er, ja, i en alder 52, ja. Dengang. Godt gået. Men der skulle du da også lige møde op med den store penge på. Ja, jeg synes, det skulle jeg. Ja. Har man lidt garantier, ikke? For du skulle have kvoter, du skulle have... Så, det var på med vanden, ja. Kvoter, både grej, assistent. Har du fortrudt? Nej, for satan. Velkommen her til Kattegat Centeret. Tusind tak. Jeg tænker, I skal have en lille tur, hvor vi lige går rundt og ser nogle af de super fede ting her på stedet. Fantastisk. Og så skal I en tur ned til Anja, ja, bagefter, ned i foderkøkkenet, og så skal I forberede noget mad til nogle hajer. Nå, det var ikke til os. Ja, desværre. Og dem håndfoder man ikke, tænker jeg. Han kommer an på, hvad for nogen det bliver. Uha. Det ved jeg faktisk ikke. Han har noget, kan det der, han ser lidt lumsk ud. Ja, det er ikke til at vide. Men hvor ligger I bare fantastisk. Ja, men det gør vi. Man kommer ind i et center. Og så tænker man jo bare, nu skal det lukkes og gøres, og så er det buer og montre og alt muligt andet. Og så har man det her, hvor man faktisk er på og i havet. Fuldstændig. Det er jo noget af det, der også er særligt ved Kattegat-centret i forhold til nogle af de andre akvarier i Danmark. Det er jo, at vi har så meget dagslys, og det er så åbent, som det er. Det er fantastisk. Og det er også noget af det, der kan noget. Så der er både saltvand derude og saltvand derinde. Og saltvand alle vejene. Saltvand alle steder. Fedt. Jamen, lad os gå en tur. Jamen, ved du hvad, jeg tror faktisk, vi starter med at tage en tur her. Ja. Den her tur rundt. Til at starte med, der skal vi ned lige og se vores Kattegat-afdeling. Hej. Det er vores hejtunnel. Wow, der er kørebånd. Der skal man bare stå her. Jeg har været her før med mine børn, og det er fantastisk. Det er også som at være her selv, ikke? Fuldstændig. Der er den. Der har vi den. Altså, man føler over, at de er, altså... Den er ikke stor. Den er stor, den der. Den er stor. Goddag. Hej, hej. Velkommen til. Er det Anja? Ja, det er det. Hej, Anja. Hej. Har dufter rigtig meget af fisk, og det er der en god grund til. Det er det, fordi at vi skal have fodret nogle fisk her på Kattegat-centret, og det gør vi jo rimelig meget. Og jeg tænkte lidt, om I ikke havde lyst til at være med. Fordi det er jo dyrenes mad. Ja. Selvfølgelig. Er det, hvad den står på i dag? Ja, det er det. Så de skal have lidt fladfiskefilet, eller fladfiskestykker her, og så er der lidt villing her nede i bunden her, og her er lidt villing. Men hvem skal have det? Det skal de små hajer op i hajtanken, faktisk. Så de skal have spist lidt sig selv? Og makrel og sild? Ja. Nej, de skal ikke spise sig selv. Nej, men fisk spiser fisk, ikke? Altid. Ja. Og hvad for nogle fisk skal vi fodre i dag? Vi skal fodre de små hajer. Det vil sige, at vi skal fodre vores bambushajer, og vi skal fodre vores sorttippet revhajer. Og hvis vorbagonhaj, han kommer op, så skal vi også fodre ham. Fedt. Ja. Okay. Jamen, hvad skal vi hjælpe dig med? Gøre? Jamen, jeg tænkte lidt, hvis I nu lige tager sådan et par handsker på der. Vi gør det. Er der forskel? Det er der vel ikke. Medium er det der. Det er medium. Jeg tror sgu, jeg er en medium. Er din yndlingsfilm så Jaws? Nej, for det er ikke en god film. Det kunne godt være. Men okay, hvis vi ser de der hajfilm, så synes jeg, at den første Jaws-film faktisk er den bedste. Men kan du godt lide at se sådan noget? Altså, hvis er hajen dit yndlingsdyr? Ja, eller i hvert fald en af dem. Hvad kan du også godt lide? Katte. Okay, fedt. Jamen altså, jeg vil jo tage den her fra hovedet af først. Ja. Lige skal lave bare sådan en med til den her. Så det er lige skal den er skarp, den her. Jamen, det ved jeg godt. Så vil jeg jo skære ned langs med benet her, hele vejen ned igennem. Ja. Lige tage fat i den der. Sådan der, så vil jeg sige, så var den. Sådan. Hold da kæft. Åh, nu bliver det godt, det her. Nu skal vi så lige have en... Vi undskylder lige om byggeriet her. Ja, det er fint. Nu smider du en masse fisk i vandet. Ja. Og så må vi se, hvor længe der går, før de her fisk de registrerer, at nu er der mad. Ja, og det går lige lidt tid, fordi at rigtig mange af dem, vi skal fodre, eller det vil sige bambushajerne især, de er jo nataktive. Ja. Men der kommer en allerede der. Der kommer sgu da en der. Og det var da en helt hvid en. Ja, det er faktisk en af de nye bambushajer, vi har fået op her. Nu spreder jeg lige lidt duft med det her stykke her. Der røg lige et stykke sild. Ja. Og der røg der lige et til. Ja, nu fandt den det. Oj. Nu går den amok.
så. Og hvis en haj begynder at spise, kan de andre hajer så høre, hov, der er noget derovre, der er mad, der er gang i den. Altså, de kan ikke høre, jo, men de vil ikke bruge hørelsen, som deres primære, de dufter det. Den store der, den tager den nu. Ja. Men det er også den, der skal have det, så du skal blive op i vandet til den. Sådan der, perfekt. Sådan. Menuen står på makrel, Kim. Makrel. Vi kører makrel på menuen. Ja. Der kommer en der. Og lader vi bide der? Nej. Nej. Der er en morænen derovre. Ja. Og den har også nogle satans tænder, ikke? Det har den. Dem skal man jo have flikler til bide. Men vil den også godt spise? Nogle gange. Tak. Allingåbro station. Allingåbro station. Her har vi på selve stationsbygningen. Det er selve stationsbygningen. Som jo er så fin, altså. Ja. Og hvad kan man her? Der kan I simpelthen lege skinnecykler. Og det er det, vi har gjort. Vi har reserveret 2 cykler. Det er det, jeg har. Er de klar? Det er de. Ej, hvor er det godt. Men kommer der tog? Der kommer ingen tog. Gå ikke over sporet, der kommer tog. Det sker ikke her. Jamen, hvorfor? Fordi det er nedlagt. Ja. 1975. Så der er egentlig ikke noget, der hedder Allingåbro station? Nej. Eller det er der? Det er der. Men man kan vente lang tid på toget? Det kan man. Men stationsbygningen er her stadigvæk? Ja. Fordi den er bevaringsværdig, eller fordi... Nej, det er den faktisk ikke. Men den bliver jo brugt altså af Djursland for fuld damp. Okay. Simpelthen som turistattraktion. Ja. Ja. Det er også fantastisk, og nu skal vi ud og cykle på sporet. Det skal I. Det er ret fedt med sådan en skinnecykel. Har du prøvet det før? Ja, jeg har prøvet det i Sverige, men jeg har aldrig prøvet det i Danmark. Jeg har heller ikke prøvet det, så det er meget... Men nu kan jeg se, at toget er kommet. Hvad er det for en tog, der holder derude? Der har jeg jo et gammelt tog, som har kørt imellem Jylland og Sjælland med skilsmissebørn. Så det var den der børnevogn der? Ja. Og så har du også et bagved? Så har jeg også et bagved, hvor man stadigvæk kan overnatte. En gammel liggevogn. En liggevogn. Hvad brugte man den til? Den brugte man til at også blive fragtet fra Jylland til Sjælland. Men på det her spor? Ja. For hvad er den her forbindelse med? Hvad er den her? Den er fra Randers til Grenaa. Prøv lige at komme. 6 personer hver kopi. Prøv at komme og se. Er det her ikke som tiden står stille? Fuldstændig. Prøv at se. Vi har en kopi her. Nummer 4 kopi, tror jeg. Hvad står der på billetten? 1, 2, 3, 4. Der. Sådan her. Hold kæft. Vil du have over eller under? Det er ret vildt, ikke? Jo. Altså, man kan godt se sådan nogle rødder på skiferie på den her måde her, ikke? Jo, men prøv lige at have ski og støvler og sådan noget herinde også. Det kan man jo ikke. Men det er ret vildt. Altså, så booker man sådan en billet, og så ved man bare, at jamen, så kører man. Ja, og så i morgen, så vågner vi op i København. Paskontrollet. Åh, kæft. Det er en tidslomme, det her, ikke? Ja, det er det altså. Og man var glad for broen i 70'erne. Broen i nuance. Nu skal vi selv ud og køre. Det skal vi da. Men altså, det er jo lige før. Altså, jeg synes, jeg kan huske den her. Jamen, det kan vi også. Den er sgu kørt op til... Den er kørt op i 80'erne, måske 90'erne. God tur. Vi kører mod Ebeltoft. Så kører vi den forkert vej. Nå, så kører vi mod Randers. Ja. Hej. Hej. Og velkommen til jer. Hvor er det fedt at se jer.
Tusind tak. Og jeg ved ikke, med alt det der vind, I har fået, altså, I må være lidt sultne, ikke? Vi er sultne hver evig eneste dag. Okay. Vindblæste og sultne. Jamen, vi er det, der hedder altid sultne. Ja. Godt så. Og hvorfor siger du det? Jamen, det er fordi, altså, I skal have noget mad, ikke? Jo. Ja. Og hvor er vi henne? Og vi er på Det Grønne Museum, og I står faktisk lige midt i den landbrugsbotaniske have, som er sådan et bevaringscenter for de gamle kultur- og nytteplanter. Så her har vi rigtig mange sorter af forskellige slags urter, grøntsager, frugter, bær. Kan du komme med et eksempel? For eksempel så har vi over 80 forskellige slags rabarber. 80? 80. Findes der 80 forskellige slags rabarber? Jeg troede rabarber, det var rabarber. Men hvad bliver det så brugt til? Altså rabarber ved jeg godt bliver brugt til, men generelt, altså det er så, man kan komme og opleve altså den fauna, man kan dyrke. Ja, altså gæsterne her, de får simpelthen lov til at gå og smage på det hele. Ja. Og så bruger vi det jo også i Madens Hus til madlavningskurser og events, mad-events og hvad vi nu ellers har lyst til at lave her. Og jeg tænker, at I skal rundt og samle lidt. Lad os komme afsted. Jeg har forberedt lidt til jer her. Øj, er det alt sammen plukket i haven? Ja, det er det. Og der er nogle af de der rabarber, du snakkede om? Lige præcis. Forskellige sorter af... Har du nu blandet sorterne? Fordi det, jeg overgår simpelthen ikke, at du blander forskellige rabarbersorter. Ja, men det er der. Der er blandet lidt sorter. Fordi I kan man smage forskel? Det kan man godt, men bare alene det at kigge på det. Altså, bliver man ikke glad? Jo, men det her, det er alt sammen noget, der bare kan dyrkes sådan her. Sådan her, lige præcis. Hold da op. Men lad os da gå en lille tur. Ja. Hvad er det her for noget? Ja, det er tomater. Det er et smagsmekka. Det er det. Og lidt Nora-sang. Ikke? Fuldstændig. Ja. Så nu skal I ind og arbejde. I skal faktisk ind og arbejde nu. Ja. Er det ikke lækkert at have sådan en have lige ude for døren? Det er et paradis. I har fået forklæder på. Ja, tak. I ser super godt ud. Tak. Nu skal vi i gang. Vi skal have snittet nogle grøntsager til vores kronvildgryde. Ja. Ja. Så værsgo at gå i gang. Vi har grøntsagerne klar herovre. Ja, men værsgo at gå i gang. Altså, jeg er sådan lidt, du må lige hjælpe. Ja. Altså, skal jeg tage nogle rabarber for eksempel? Jeg synes det er fint med porre. Lige præcis, og man kunne faktisk egentlig også godt putte tomater i. Jeg hakker nogle tomater. Ja. Eller hvordan vil det? Og jeg synes især løg. Prøv lige at se, vi har jo vi har faktisk lavet lidt klar til her. Nu rækker jeg lige ind over, men der er jo klar her, så I kan skære lidt kartofler, skal vi også se. Vi fylder bare op i den gryde der, ikke? Men faktisk altså, har I så lidt travlt. Jeg skal lige lidt. Ja. Der er mange sorter her. Ja. Det er der. Men jeg synes, du bestemmer. Bubber, det er din gryde. Ja, men altså, jeg har ikke noget mod at blande ting. Nej, så bland. Mix, mix, mix. Det her, det er jo altså det reneste, magerste kød. Kan du se det? Det er sgu fra Djursland. Ja, så er der jo ikke noget fedt i sådan noget krondyr. Det er jo dyr, der det står aldrig stille. Det bevæger sig jo hele tiden. Der er jo ikke noget... Prøv at se det flotteste kød her. Hvad ligger der i? Der er noget... Det er lidt marinade. Det har ligget i over natten, fordi vi vil være gode vejr. Jeg ved jo, I har været ude at sejle, så I trænger til at få noget godt smag. Jamen altså, det kan noget godt. Altså, vi er ikke gået ned i løbet af ugen på smagsoplevelser, det vil jeg sige. Ja, det er fint. Hvad lavede du af finish nu? Så er der gryde. Nå, men ikke så meget. Det dufter også af bål. Det dufter af bål. Ja, ja. Det dufter af røg. Det er det. Og vi er kommet tilbage i 60'erne her. Vi er i 60'erne. Spændende. Kæft, jeg glæder mig. Skal jeg servere? Det må du bare gerne. Prøv lige at se. Og du puttede også masser af fløde i. Er det her? Er du sulten? Ja, det er sindssygt. Er du okay? Det er så fint. Mere? Nej, det er fint. God start. Ej, hvor det dufter godt. Det er jo det er simpelthen dyregryde. Spiste man altså små tallerkener i 60'erne her? Nogen gjorde sikkert. Nå, men det er jo egentlig meget klædeligt. Ja, det er meget pænt. Og ved du hvad? Jeg har lavet... jeg har fået hjælp. Det her, det er rabarbersaft. Så drak man altså små glas i 60'erne? Godt være, det her, det var solbærsaft.
Skål. Ja, det kan godt være, det er solbærsaft. Ja. Men med en lille rabarber stænk i. Det smager da godt. Ja, det smager godt. Ja. Det smager rigtig godt. Og brød. Ja. Der gør man sådan der. Man brækker selv. Ja, selvfølgelig gør man det. Det gjorde man i 60'erne. Det gør man sgu da også nu, tror jeg. Ja. Hvordan smager den? Det smager bare. Gør det? Ja. Det smager virkelig godt. Det smager virkelig, virkelig godt. Nøj. Hvad fanden? Skal jeg tage den? Ja, ja. Hallo? Hej, Maria. Ja, ja. 2 sekunder. Du må snakke med mig nu. Hallo? Jeg skulle godt ringe tilbage, da jeg sagde det. Nu? Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke ringer tilbage. Jamen, vi sidder lige og spiser. Ja, jeg kommer. Ja, hej. Jeg vil sgu ud til at se hjem. Skal du ikke nu? Jeg vil ud til at se hjem. Hvorfor? Hun er stik til os. Nu er jeg kommet hjem. Nu er der ikke mere, at sejlæs nu. Siger hun, nu skal jeg komme hjem. Du bliver nødt til lige at... Det kan jeg ikke. Vi sidder lige spiser. Ja, det kan jeg ikke. Det vil jeg sgu ud. Jeg vil ud til at se hjem. Thomas, ring lige til hende. Nej, hun vil ikke. Det er slut med sejlæs, siger hun. Du kan sgu da ikke bare... Hvad så med båden? Du kan sgu da heller ikke bare efterlade mig i 60'erne.